Pingvin. Selvom pingviner er fugle, så kan de ikke flyve. Der lever pingviner på den sydlige halvkugle, mest på Antarktis. Pingviner er fremragende svømmere og kan nå en hastighed på op til 35 km i timen i vandet. De bruger deres vinger til at flyve gennem vandet, og deres strømlinjede kroppe hjælper dem med at bevæge sig hurtigt. Pelikan. Pelikaner er store vandfugle, der lever nær kysterne, søer og floder i hele verden. Der findes 8 arter af pelikaner. Pelikaner har et karakteristisk langt næb, som bruges til at fange fisk. De bruger en pose i deres nedernæb til at opsamle fisk og vand, og derefter lader de vandet slippe ud og sluger fisken helt. Høns. Høns er et af de mest almindelige og udbredte husdyr i verden. Høns har et fremragende syn og kan se flere farver, end vi mennesker kan. Gedder. Gedder er et af de ældste husdyr, som har været holdt af mennesker i over 10.000 år. De bruges både for deres mælk og deres kød og deres uld. Gris. Grise er meget intelligente dyr, og det er faktisk det fjerde mest intelligente dyr efter mennesket, primater, det vil sige aber, og delfiner. Kaniner. Kaniner har lange, kraftige bagben, som gør det muligt for dem at løbe og hoppe hurtigt. Nogle kaninarter kan hoppe op til 1 meter op i luften og løbe op til 56 km i timen. Kaniner har også en fremragende hørelse og kan dreje deres ører hele vejen rundt for at opfange lyde i alle retninger. Sommerfugle. Sommerfugle er insekter, der har store og ofte farvestrålende vinger. Deres livscyklus omfatter 4 stadier, fra æg til larve til puppe og til voksen sommerfugl. Snegl. Snegle er små bløddyr, der findes over hele verden. De findes både i havet og i ferskvandsmiljøer og i landmiljøer. Nogle arter af snegle kan gå i dvale, det vil sige en form for hi, hvor de kan sove i lang tid. Det gør, at de kan overleve ekstreme temperaturer eller tørke. Mariehøne. Mariehøns er små kuppelformede biller, der typisk er røde eller orange med sorte pletter. I nogle kulturer anses mariehøner for at være et tegn på held og lykke. Bjørne er store kødædende pattedyr, der findes over hele verden. Herunder Nordamerika, i Europa og i Asien. Der findes 8 forskellige bjørnearter. Blandt andet isbjørne, brune bjørne og sorte bjørne. Bjørne er kraftfulde dyr, der kan løbe op til 48 km i timen, og de kan svømme lange distancer. Egern. Egern er utrolig smidig og kan hoppe op til 6 meter i et enkelt spring. De bruger deres lange buskede haler til at hjælpe dem med holdbalancen, når de hopper mellem grenene. Egern er kendt for deres utrolige hukommelse. De kan huske, hvor hundredvis af nødder og frø, som de har begravet i jorden, befinder sig, selv måneder efter de har begravet dem. Kameler. Kameler er kendt for deres pukler. Men vidste du, at puklerne faktisk bruges til at lagre fedt og ikke vand? Der findes 2 typer kameler. Dromedaren, som har 1 pukkel, kameler, som har 2 pukler. Krokodiller.
Krokodiller er gamle krybdyr. De har nemlig eksisteret i over 200 millioner år. Der findes 23 forskellige krokodillarter. Den største er saltvandskrokodillen. Pindsvin. Pindsvin er dækket af skarpe pigge, som de bruger til at forsvare sig mod rovdyr med. Pindsvin er planteædere og lever af blade og bark og stængler fra træerne. Odder. Odder er fremragende svømmere og tilbringer det meste af deres tid i vandet. De er kendt for deres legesyge adfærd og kan ofte ses lege og boltre sig i vandet. Odder har en tyk og vandtæt pels, der holder dem varme i det kolde vand. Zebra. Hver zebra har et unikt mønster af sorte og hvide striber, som hjælper dem med at passe ind i deres omgivelser og gør det lettere for andre zebraer at genkende dem. Det vil sige, at der er ikke to zebraer, der har det samme mønster af striber. Frø. Frøer har en glat og fugtig hud, som gør det muligt for dem at trække vejret gennem huden. Frøer er kendt for deres unikke vokalisering, eller kvækken. Hver frøart har et unikt kald. Klovnefisk. Klovnefisk er en type fisk, der lever i koralrev, i Stillehavet og det Indiske Ocean. De er kendt for deres lyse orange farve med hvide striber, som gør, at man let kan kende dem. Måske kender du filmen Find Nemo. Den handler nemlig om klovnefisk, der hedder Nemo. Sæler. Sæler er godt tilpasset at leve i vandet med deres strømlinede kroppe, svømmefødder og spæk til isolering. De kan holde vejret i over 2 timer og dykke ned til over 500 meters dybde. Tak for denne gang. Jeg håber, du kunne lide videoen, og hvis du kunne, ville det betyde meget, hvis du likede videoen og abonnerer på kanalen. Vi ses næste gang.